Efterisolering og puds. Før 1900-tallet var der ikke mange, som beskæftigede sig med kulde- og varmeforhold i byggeriet. Det har ændret sig op igennem det 20. århundrede. I hele verden er der i dag stor opmærksomhed på den globale opvarmning. Det er blevet klart for de fleste, at det er nødvendigt at nedbringe CO2-udslippet. Og der er et udbredt ønske om at begrænse brugen af fossile brændstoffer. Miljøhensyn, stigende energipriser og ønsket om bedre boligkomfort har skabt opmærksomhed på isolering af nye bygninger og efterisolering af den eksisterende boligmasse. Så både for privatøkonomien og verdensøkonomien er det en god idé at efterisolere husene. Cirka 75% af alle bygninger i Danmark er opført før 1980, og mange er dårligt isolerede. Efterisolering af disse huse vil betyde store besparelser. Ved efterisolering af eksisterende bygninger skal man tage hensyn til bygningens arkitektur og konstruktion, og det vigtigste er en omhyggelig vurdering, inden man starter, samt en korrekt udførsel for at undgå byggeskader. Vi vil i det efterfølgende videoklip se på de muligheder og faldgrupper, der er ved at efterisolere med udvendig tillægsisolering. Videoklippene supplerer bogen med titlen Udvendig isolering og puds.